Hvor vil du gå hen? Ned til stranden. Ja, hvorfor ikke? I en haslund, så kan man jo ikke. Ja. Jeg har altid haft en drøm om at komme op, altså på plateauerne. I forhold til beskrivelserne, som min farfar har leveret i bøger og sådan noget, så er der jo et helt eventyrligt højsletområde. Og det var bare fantastisk at komme ind i hjertet, ind i det, som var, hvorfor min farfar var forelsket i den her Tohunstamme hele livet. Kunne du godt sige til dig selv, at du vil holde 5 år endnu? 5 år, det tror jeg ikke, du kan sige. Det kan man ikke sige? Det kan man godt sige, men det var ikke noget sådan. Og hvis vi skulle til Kina igen? Ja. Tror du, du ville kunne få lov? Ja da. Tror du det? Ja. Jeg kan ikke have alt for tosset. Jeg synes, det ville være hyggeligt. Ja, men tror du på, at evnerne damper af? Jeg tror på, at evnerne damper af, men jeg tror også, at man kan, hvad man vil. Det har jeg altid lært dig. Ja, men hvis du ikke vil, så kan du ikke. Nej. Så er det et spørgsmål, om du vil. Jamen altså, det er til nu, har jeg vil. Ja, og du vil også nu? Ja. Okay, men så lad os bare sige, at det er det, ja. Og så tage den derfra. Det går igen. Jo. Den er flot. Den er dejlig, ikke?